Hvor gammel er I? Jeg er 16. Jeg er også lige blevet 16. Drikker I alkohol? Ja. Ja. Hvor gammel er I? 16. 16. Okay, hvad hedder det? Drikker I alkohol? Ja, ja. Nogle gange. Altså nogle gange. Altså det ikke sådan. Hvor gammel er I? 15. Drikker I alkohol? Ikke rigtig nu. Nej, egentlig ikke. Nej. Hvor gammel er I? Vi er begge to 15 år. Ja. Okay. Hvad, drikker I alkohol? Ja, yes. Yeah. I weekenderne til fester og sådan noget. Ja. Yeah. Hvor meget drikker I så? Det kommer lige an på, hvor sådan, er der fødselsdag, fester, ja. Omkring nytår, så ved jeg, drikker jeg mere end normalt. Altså, jeg er sådan godt larm hver gang, men jeg drikker ikke så meget, så tager jeg noget under læben i stedet for. Okay. Hvorfor drikker I? Det er for hyggeligt. Stemningen. Det er lige lidt. Hvordan får man ændret andres unges syn på rygning? Man tager bare fanden, og så siger man, lad være. Det er godt. Hvorfor gør I ikke? Altså, jeg tror lidt, jeg har tilgangen til det, at man ikke behøver at kaste det så hurtigt som muligt. Altså, at man skal tage det i sit eget tempo, og at man ikke går glip af noget endnu. Altså, der er masser af tid. Altså, jeg har sådan lidt altid fået at vide, at jeg må egentlig godt smage og sådan noget, men jeg har ikke følt behovet for det, fordi jeg tror, muligheden egentlig altid har været der, så det har ikke været nødvendigt. Men når I så drikker, hvorfor gør I det så? Det ved jeg ikke, det er fordi, hvis man er til en, altså det er kun, hvis jeg er til fest, jeg drikker. Ja, og så hvis jeg nu har stemning til det, hvis man kan sige det sådan. Man bliver også sådan, ja, påvirket af stemningen og sådan noget. Og så, ja, hvis man lige skal have det lidt ekstra sjovere, man lige at tage et shot eller sådan noget, så. Ja, okay. Sælger I alkohol og cigaretter til mindreårige? Nej, det gør vi ikke. Vi spørger altid om billed-ID, når vi sælger. Yes. Hvor køber I jeres alkohol? Tak til Netto. Ja, forskellige supermarkeder. Nede. Er det rigtig lidt? Ja, det er lidt. Spørger de tit om ID? Nogle gange. De gør ikke med mig. Nej, det er fordi, du siger det. Men det. Det gør de ved mig, men så siger jeg bare, at jeg er 17 eller 18. Hvis I finder ud af, at en af jeres medarbejdere har solgt til en mindreårig, hvad gør I så ved det? Altså, det er normalt fyring, som der står inden for det, men for det meste får man en advarsel. Ja. Er der mange mindreårige, der prøver at købe alkohol? Ja, det er der. Der er rigtig mange, der forsøger at komme ind enten at købe cigaretter eller alkohol. Ja. Drikker I alkohol? Ja. Sjældent, men ja. Hvor meget drikker I så? En øl eller to. Tilpas. Hvad er tilpas? Det er 3-4. Er der nogen af jer, der ryger? Nej. Nej. Har I mange venner, der ryger? Jeg tror, jeg kender to, der ryger. Ryger I så? Nej, jeg ryger ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Har I mange venner, der ryger? Altså, jeg har et par stykker, der sådan der festryger og sådan noget, men ikke, ikke fast. Ja, det vil jeg også sige. Har I nogensinde overvejet at ryge? Nej. Hvad får jeg til ikke at ryge? Det er klamt. Ja, det er klamt og skadeligt. Og så oplever I mange unge komme og købe cigaretter? Ja, det gør vi. Der kommer til daglig nok mellem 50 til 60 unge, som der køber cigaretter og alkohol. Ja.